Hej, jeg hedder Sofia, og det her er min erkendelsesvideo. Ja, så jeg har valgt kunstterapi her for et år siden i 11. klasse. Og jeg dykkede ned i et mere specifikt emne, som hedder neografi. Og ja, det er jeg meget glad for at gøre faktisk. Jeg kan huske første gang, da jeg valgte emnet, så kan jeg huske, at jeg var meget tvivlsom. Jeg var meget forvirret, om det egentlig ville være sådan en god idé, fordi jeg kendte ikke så meget til det. Sådan, jeg havde prøvet det før. Jeg havde prøvet den her metode før, men jeg havde faktisk kigget mest på, hvor sådan flot jeg synes, det blev, sådan resultatet. Jeg tænkte ikke så meget på processen, der var i det. Selvfølgelig vidste jeg, at der var meget bagtanke omkring det, og sådan, der var et eller andet med linjerne, det skaber balance og sådan noget der. Men jeg var ikke helt sikker på, hvad det præcis gjorde, og hvordan det påvirkede, hvordan en tegning kunne påvirke os, og få os til at have det bedre. Det havde jeg bare svært ved at forestille mig, var en mulighed, eller sådan kunne lade sig gøre. Og det er så det, jeg prøvede at beskæftige mig med, og prøve at finde ud af. Ja. Og det har gået meget godt faktisk. Jeg er mega glad for, at jeg valgte emnet, som sagt. Og jeg kan prøve at forklare lidt, hvad jeg har lært. Ikke for at gøre det alt for kompliceret, fordi det er en lang snak. Eller man kan i hvert fald blive ved og ved i det her emne, føler jeg. For der er en del, man kan snakke om. Men ja. Basically, så er det... Lad os tage basisalgoritmen. Det er, ja, som sagt, basis for... Hvis man forstår den her algoritme og har prøvet den, så kan man gå videre med at bygge lidt videre på andre algoritmer. Algoritmer, det er altså sådan, bare lige for at clarify, eller sådan... lidt for mange engelske ord, men okay. For at clarify, at der også... Altså sådan, det er forskellige metoder. Det kommer lidt an på, hvilket problem. Altså sådan, neografi og selvterapi, det går jo... Man bruger det jo, når man har et problem, eller man har nogle frustrationer, eller nogle følelser, man gerne vil ud med, og prøve at analysere, hvad det egentlig er, man har brug for, hvilke ressourcer, om man har brug for støtte, om man har brug for kærlighed, om man har brug for at gøre et eller andet, eller om man har brug for at finde ud af et mål, man gerne vil stille sig selv, hvad man så har brug for at opnå det her mål. Undskyld. Ja. Så basisalgoritmen. Den fungerer sådan, at man har et stykke papir, og man har en sort tusch. Det man så gør er, at man enten tænker på et mål, man gerne vil opnå, eller man tænker på en frustration. Eller undskyld, ikke en frustration, bare en emotion, en følelse man har i sig, man gerne vil ud med. Det kan være stress, det kan være angst, det kan være alt muligt. Så sidder man der og tænker lidt på sin følelse, måske tager en dyb indånding, måske lige lukker øjnene, bare lige for at mærke efter. Så det man gør er, at man tager sin tusch, og så tegner man bare spontane linjer, sådan kruseduller og alt det der på papiret, kommer ud med følelsen, og tegner den. Så når man har gjort det, så kigger man på sit papir, og så kigger man på det, der foregår i en. Altså det, man har tegnet, er jo faktisk det, der foregår. Og det er jo ikke særlig fedt at kigge på, faktisk. Altså krusedullerne er jo altså sådan de skarpe kanter og sådan noget der. Det symboliserer jo konflikter og kaos, som foregår i en. Og der er et eller andet specielt ved at runde de linjer, de skarpe kanter og linjer af. Og jeg ved simpelthen ikke, hvad det præcis er, men det er altså sådan, det er noget, folk snakker om, at runde former og sådan noget der, det giver bare en eller anden harmoni og balance i en. Hvilket er meget interessant og specielt, og jeg forstår stadig ikke helt, hvordan, men det, altså sådan, jeg kan godt mærke det selv, vil jeg sige, at sådan, jeg har sådan, nu har jeg også fået, altså nu har jeg jo også brugt neografi i noget stykke tid nu, ikke? Eller ja, et år, og lidt mere faktisk, da jeg prøvede det af. Men sådan, jeg har virkelig forstået, at sådan for mig er det faktisk virkelig rart at runde de der linjer af. Okay, men lad os prøve at komme videre så. Så når man har rundet de her linjer af, altså det er den proces, der virkelig skaber sådan, altså sådan en behag, en virkelig dejlig følelse i en.
Og så derfra, så har man gjort en største del af ens proces. Man har, ja, som sagt, skabt harmoni og balance. Og så derfra kan man vælge at bare stoppe den der, farvelægge, hvis man gerne vil det. Det er også en del i sig selv, men det skal jeg nok komme til. Men her kan man vælge at lave nogle figurer, som repræsenterer noget. I neografi så repræsenterer cirkler for eksempel en ressource. Så for eksempel, hvis jeg går igennem noget stress eller noget angst, så måske vil jeg gerne have noget støtte, så kan jeg tegne en cirkel, der repræsenterer støtte. Og det siger jeg til mig selv, når jeg tegner den der cirkel. Og den runder jeg også af, fordi der opstår også nogle skarpe linjer, ikke? Og så kan man arbejde videre og finde flere ressourcer, man gerne vil bruge og sådan noget der. Så når man kommer lidt mere i den avancerede side, kan man også godt tilføje nogle andre figurer, som trekant og firkant. Firkant repræsenterer stabilitet og gode vaner, hvor at trekanter repræsenterer energi, sådan boost af energy, ikke? Jeg kan også lige vise den der basisalgoritme, som jeg har tegnet. Ja, det er sådan, den kan se ud. Ja. Og så er der også noget specielt, når man arbejder med farver. Det føler jeg egentlig også, jeg har hørt om før, at farver har en betydning i sig selv. Og også noget, som jeg synes er interessant, er, at folk tit associerer et eller andet med en farve. Altså sådan, når man tænker på et ord, for eksempel natur, så er det tit, at man tænker på, eller sådan, så kan man også associere det med en farve. Så for eksempel, som før, som jeg sagde, at man lavede måske en cirkel for støtte, så kan man tænke på ordet. For mig kan støtte være farven gul, men for dig kunne det for eksempel være blå, det kunne være grøn, det kunne være hvilken som helst farve. Og her er det vigtigt, at man tegner det ud fra den farve, man synes selv passer til den ressource, man har valgt. Og det synes jeg bare er så interessant at analysere også for en selv og forstå, hvilke farver man associerer med hvad, eller hvilke farver sådan, der måske opstår. For eksempel i den her farve, eller den her tegning, så er det jo mange, eller meget sådan varme farver, der er. Ikke så meget koldhed, og sådan, det er måske det, jeg havde brug for, lidt mere varme, hvor der nogle gange nogle andre farver, hvor det bliver meget sådan kolde farver. Men det er jo ikke fordi, at kolde farver er en dårlig ting, bare fordi man siger, at det er koldt. Men det kan også godt give en behag, måske for nogle af det en varme. Og det er bare så interessant. Og det jeg også synes er fedt ved neografi er, at man ligesom selv får lov til at gøre det her. Der er ikke sådan for mange rammer. Altså selvfølgelig er der nogle ting, man lige skal have styr på, men det er bare sådan for, at man ligesom gør det sådan lidt rigtigt, og det giver en god effekt. Og man ikke får sådan ubalance og kaos i det hele. Men ja, som sagt, altså man har en eller anden frihed i, altså for eksempel hvilke farver man vælger, hvor linjerne skal gå hen. Og det synes jeg bare er virkelig, virkelig fedt. Og det er også det jeg synes er allerfedest ved det, er, at det er en selvterapi, hvor man kan gøre det næsten når som helst. Og man behøver ikke at booke en tid hos en psykolog, eller booke en tid et sted. Sådan, det er noget, man bare kan sætte sig og lave, inden man går i seng, når man er stået op, når man lige har spist frokost, eller et eller andet. Det, der mest er vigtigt, er bare, at sådan, man får sådan lidt afsluttet processen, så man ikke bare går fra tingene. Det giver lidt sig selv også, hvis man er i gang med at lave mad. Man går ikke bare fra det, man afslutter det, fordi ja, ellers brænder det jo på. Eller hvad end det gør. Så ja, også noget andet, jeg ville sige, var, at noget, som også er lidt vigtigt ved neurografi, er, at de fleste algoritmer er, altså sådan, på arbejdspladsen, man sidder, skal man helst have stillhed, når man tegner. Og det giver også bare en helt anden sådan, wow, jeg kan høre mine tanker, you know? Altså sådan, for nogen tror jeg også, det er lidt sådan, sådan, jeg ved ikke lige, om jeg har lyst. Sådan, jeg ved ikke, der er et eller andet med, at sådan, folk nogle gange kommer til at lidt escape ens tanker ved at høre musik, eller mens man tegner og sådan noget der. Og det kan jeg egentlig godt forstå, det er også hyggeligt og alt det der. Men nogle gange også de der, altså hvorfor man ikke må lytte til musik, når man tegner neurografi, er egentlig også primært fordi, at alle de lyrics og tekster i sangen kan godt påvirke en. Altså den måde, man tænker på, mens man tegner.
Og som sagt, det er jo faktisk ens neurolinjer, man tegner op i hovedet. Nå ja, jeg fik ikke sagt, hvordan det egentlig fungerer. Men for eksempel, når man har en vane, så er det så, at der opstår forbindelser op i hjernen. Altså neurolinjer, der er sådan, og der opstår. Og jo stærkere vaner eller rutiner man har, jo sådan stærkere forbindelser har man. Og hvis man gerne vil lave om på en vane, hvordan gør man det så? Jamen det gør man så ved, at man skifter sit mindset. Og på den måde, man gør det i neografi, er, at man ligesom tegner over det. Man kan jo ligesom ikke, viske ud ens neurolinjer, eller bare tage dem fra hinanden. Det kan man jo ikke. Det er ikke sådan, det fungerer. Så det man gør, er, at man tegner over det, og laver større og stærkere forbindelser, og dækker det. Det er virkelig interessant. Og og det er ikke engang fordi, at det sådan helt er bevist, men det har en eller anden påvirkelse i os. Og også noget med neografi er, at man skal også være consistent. Altså man skal blive ved med at tegne i en god periodes tid. Det er jo ikke fordi, at når man har tegnet en tegning, at det virker. Det kan det godt med basisalgoritme, at man ligesom kommer ud med den her følelse, og så har man det bedre, ikke? Men for det meste tager det jo en tid at indstille sig på noget nyt. Også noget, som jeg virkelig har tænkt meget over, er, at vores hjerne rigtig tit ikke, vi kan ikke lide forandringer. Det kan vi bare ikke. Altså vi prøver at få os selv væk fra det nye og tænke på noget andet. Noget jeg lå mærke til i neografi, da jeg tegnede, var, at jeg altid da jeg sad og tegnede, jeg skulle afslutte processen. Jeg kan ikke bare gå. Det var, at jeg tit følte mig sulten. Selvom jeg lige havde spist, så var det som om min hjerne prøvede at distrahere mig og få mig til sådan, du har også de her lektier, du skal have lavet, du skal også lave det her, du skal måske lige gå for det her, og så lige lave det der, du skal måske lige hente noget vand, og så sidde lidt ude i køkkenet der og vente lidt, og sådan, man prøvede virkelig at distrahere sig selv fra det nye. Og det er ikke kun med neografi, at det er jo med alle nye ting, men jeg synes bare, det var sjovt at lige igennem neografi, at jeg lærte det, eller sådan lå mærke til det, hvilket jeg synes var mega interessant. Jeg har også noget neografi her i baggrunden. Jeg kan også lige forklare lidt om det faktisk. Det er 4 tegninger sat sammen i en kæmpe tegning. Der er de her, jeg ved ikke, den her er en tegning, den her er en tegning, den her er en tegning, den her er en tegning. Og så har jeg bare sat papir til, og så har jeg ligesom lavet det endnu mere sådan, jeg ved ikke, jeg fik sådan den her idé, og jeg tænkte bare, at det måske kunne, jeg har ikke set nogen gøre det før, det har jeg ikke. Men jeg tænker, at det ligesom giver en eller anden sådan, pow, jeg har lige, styrket den her algoritme og kraft endnu mere, end hvad det bare var. Jo, selvfølgelig er 4 tegninger fedt og sejt, men at sætte det sammen til et stort, det er jo også bare sådan et kæmpe sådan wow-værk, også for mig. Og så se, at det der er jo faktisk inde i mig, på en eller anden måde. Det er det jo. Så ja, og jeg kan huske, med det samme, da jeg hængte det op på min væg, havde jeg lyst til at tegne. Jeg havde lyst til at tegne. Og sådan, jeg ved ikke, nogle gange kan det også bare, det er jo fedt, men nogle gange kan projektet også bare blive sådan lidt, jeg skal tegne den her algoritme, det er lidt sådan, jeg skal få det overstået, ikke? Hvilket er lidt ærgerligt selvfølgelig. Men sådan, det er fedt, at sådan for det meste i den her proces, har jeg altid haft det sådan der, det var ret rart. Sådan, det vil jeg faktisk gerne gøre igen. Især med den her tegning. Jeg tror også, fordi det er så stort, og at man ligesom har lyst til at farvelægge det, har lyst til at runde linjerne af, og sådan noget der. Der er bare et eller andet ved det, som er særligt. Og jeg kan ikke helt forklare det, men ja. Ja. Jeg vil sige, at den her algoritme er selvfølgelig ikke for alle. Det er det virkelig ikke. Man skal virkelig, hvis man skal ved det jo. Fordi man kan ikke bare have den forventning om, at når jeg har tegnet 2 eller 3 tegninger, så har jeg det meget, meget bedre. Det kan det faktisk godt. Det kan godt blive bedre, men det er meget forskelligt fra person til person, hvor hurtigt det påvirker en, hvor stort et dilemma du har, eller emotions, eller hvilken tidslinje eller mål du har. Om det er et mål, du gerne vil,
blive businesswoman eller et eller andet sådan der. Men det bliver jeg om sådan et halvt år, ikke? Er det sådan, altså måske er det realistisk nok for nogen, men for andre kan det altså godt tage lidt tid. Altså sådan, det er jo meget forskelligt. Man skal jo også være realistisk og consistent og analysere det godt. Og nogle gange kan det også være svært at vide, hvad man egentlig har brug for. Og det er det, man også lærer. Ja. Hvad mere kan jeg sige, uden at videoen bliver for lang? Jeg håber ikke, det har været alt for sådan, wow, hvad har du lært? Sådan, det er lidt, wow, det er lidt meget at tage til sig, fordi altså, det er mange informationer, og jeg ved ikke lige, om jeg har været rundt omkring, lidt ligesom, ja, det ved jeg ikke, sidespor over det hele. Eller om jeg har glemt noget, fordi som sagt, der er meget, man kunne sige om det her projekt. Jo, jeg vil bare lige sige lidt færdig om erkendelsesmæssigt. Så ja, jeg har lært geografi. Og det er jo ikke, fordi jeg er professionel nu. Jeg har stadig meget, jeg kunne lære. Og det er fedt. Det er virkelig fedt. Der var noget mere. Altså sådan, jeg har jo ikke kun lavet en bog, faktisk. Jeg har jo også lavet nogle videoer, hvor at jeg ligesom også lærte, altså sådan, hvordan man redigerer videoerne, og hvordan man ligesom fortæller det til folk. Fordi altså, da jeg lavede bogen, så kunne jeg godt forstå, at det ville være svært at læse bogen og kunne tegne det. Sådan, selvom der måske er et coverbillede, betyder det jo ikke, at folk sådan kan regne ud, hvor er det, hun startede henne på papiret. Sådan, når man kigger på den her tegning, eller den her, hvor er det så, jeg startede henne? Altså sådan, giver det mening? Sådan, lavede jeg en tidslinje først? Lavede jeg cirklerne først? Lavede jeg vejen først? Hvor kom de her kruseduller hen? Hvornår kom de? Altså sådan, det er jo svært at vide. Selvfølgelig har jeg jo sagt det trin for trin, hvornår de kommer, men det kan stadig være svært, fordi altså sådan, der er mange af os, der er visuelle. Eller jeg tror egentlig, de fleste har det bedre med at lære noget visuelt. Det har jeg i hvert fald. Så derfor synes jeg også bare, at personligt ville jeg have det mega rart, hvis jeg bare kunne se en video og følge med. Det er så også det, jeg har prøvet at gøre. Så at man kunne gå ind, og så ser man i min bog sådan, den her algoritme virker fed, hvordan gør man den lige, hvordan starter man? Ja, der står her, lav en tidslinje fra venstre hjørne til højre hjørne. Men hvad? Altså sådan, hvordan gør jeg det? Hvordan ser det ud præcist, ikke? Så derfor har jeg lavet de her videoer. Og det har været en fornøjelse. Selvfølgelig lidt bøvl under vejen, men det er jo det, altså man lærer af. Ja, og så har jeg jo også lavet min helt egen YouTube-kanal, hvor jeg lagde det op, så det er jo meget fint. Ja. Er der mere, jeg kunne sige? Der er helt sikkert mere, jeg kunne sige. Men ja, det har været en fornøjelse. Det har det virkelig. Og jeg er meget glad og tilfreds. Så ja, tusind tak for at lytte med i min erkendelsesvideo. Håber ikke, det var for meget. Men ja, tak for at lytte. Hej hej.